Morten Mølkær, det blev desværre til 3-2 nederlag i sæsonens første træningskamp. Hvad er dine umiddelbare tanker om dagens præstation? Overall er jeg fint tilfreds med de ting, vi havde på tegnebrættet for kampen. Vores opbygningsspil, at få bragt bolden ud fra eget felt og op på modstanderens halvdel, og det synes jeg, vi fik gjort mange gange. Så er jeg også glad for, at vi lavede nogle defensive fejl, som vi kan få arbejdet med. Altså organisatorisk, der var nogle sekvenser, som ja, både individuelt, men også holdmæssigt, vi lavede fejl i, og det er sådan set ganske fint, at det kommer nu, for så kan vi tage fat i det allerede efter på mandag igen. Og Middelfart havde flere gode chancer og sad på spillet i store dele af kampen. Hvad gjorde det svært for jer at dominere i dag? Det er jeg egentlig ikke enig i, at de gjorde. Jeg synes, at Middelfart spiller en fin kamp, og det synes jeg også, vi gør, men jeg synes ikke, de dominerer. Jeg synes, at jeg ser, at vi får endelig 2 mål på offside. Vi har en på overlæggeren. Vi har også godt med standardsituationer. Jeg synes, de har en periode på en 5-7 minutter i første halvleg og lidt op mod pausen, hvor de er klart bedst. Ellers så synes jeg, det er en meget lige kamp. Så jeg ved ikke, hvad Middelfart er jo tæt på sæsonstart, og vi skifter 8 mand i pausen. Altså, det har jo også noget at skulle have sagt, at vi skal have set nogle nye spillere an, og de skal have muligheden for at gå ind og vise sig frem i mere end bare et kvarter eller 20 minutter. Man bliver nødt til også at se det i hele halvleje. Så den vej rundt er jeg egentlig ganske tilfreds med den her træningskamp. Altså, jeg er ikke tilfreds med, at vi taber, fordi det var unødvendigt, for 2 af målene kan vi jo, det er vi jo selvforskyldige. Og sådan nogle fejl må vi ikke lave, og det skal vi jo få skruet på, så vi ikke laver sådan nogle fejl igen. Så den vej rundt, ja. Okay, ja. Og du siger det selv, Middelfart er længere fremme i sæsonforberedelsen kvæg deres tidligere start. Hvor meget betyder det i dag, tror du? Jeg tror, at de er lidt tættere på at være i turneringsform, end vi er. Vi skal også tage en mente, at det her det var vores 10. aktivitet i den her uge. Så altså fysisk aktivitet, og det kan jo godt være, at spillerne var lidt trætte, men det er jo et spørgsmål om at æde sig selv og komme godt i mål, og det synes jeg faktisk, vi gjorde. Så jeg vil gerne snakke ud fra Kolding synspunkt, og jeg synes, at vi var... Jeg kan se, at vi kommer igennem kampen med alle mand, og vi får lagt nogle minutter i benene, og det er lige så vigtigt for mig som alt muligt andet. Og Jakob Torp, Mathias Bunde og Adam Jakobsen kom i spil for første gang i Kolding-trøjen i dag. Hvordan gjorde de det? Ja, og Magnus Kirschheiner også. Jamen, de gjorde det jo på hver dag. Det er svært at stå og skal sige 4 mand. Der var både gode ting og mindre gode ting for dem. De kommer selvfølgelig også ind. Man kan se, at det hold, vi spillede med i første halvleg, var jo også det hold, der spillede den sidste kamp oppe i Viborg. Og de andre kommer ind og har jo ikke spillet sammen før, så det er svært at stå og vurdere sådan på individuelt niveau. Men jeg var glad for at se drengene, de turde vise sig frem, og de forsøger at spille fremad, og de kommer også med noget energi, når overskuddet lige var til det, og det er jeg glad ved. Tak.